Mit navn er Chris Eber, og jeg sidder netop lige og tjekker ud, hvordan kommunikationsformen gennem tiden har udviklet sig, som vi har. Og jeg sidder på kgt.eber.dk, som er en genial side, som virkelig har stillet der flot op. Og jeg vil gerne vise jer lidt rundt på den side også, og specielt det her med de store opfindelser i forhold til kommunikation. Så jeg vil gerne give et virtuelt foredrag, som man kan sige sådan. Så lad os kigge nærmere på det. Goddag, så vil jeg gerne byde velkommen til det virtuelle foredrag om kommunikationsformer gennem tiden. Vores første stop, det er hulemalerier fra 15.000 til ca. 13.000 før Kristi fødsel. Hulemalerier kender vi jo alle sammen. Stenalder menneskerne i hulerne, de er malet på væggen og sådan nogle ting. Og I kan faktisk se ind på kgt.mebor.dk, hvad de er malet med, og andre spændende ting. Hvis jeg lige kan trylle den kendte kommunikationsmodel frem, med en afsender, budskab, et medie, støj og modtager, og skal holde det op i forhold til hulemalerier, så er det jo selvfølgelig sådan, at afsenderen, det har jo været en stamme, eller gruppe, eller måske bare et enkelt menneske. De havde et budskab, og det kan man sige ved hulemalerier, det har ikke været direkte en samtale, så du kan måske videregive noget information eller budskaber til næste generation om, hvor du kan jage og alle sådan nogle ting, og territorieafmærkning og sådan nogle ting. Og mediet, det er jo selvfølgelig hulemaleriet. Ja, hvis man overhovedet kan kalde det et medie. Støj, det er, hvis der er noget, der ligesom kan forvirre i forhold til hvordan modtageren opfatter det. Og der kan man sige, ved hulemalerier, det kan være svært at tyde, hvad det egentlige budskab det var. Og modtageren, det er jo selvfølgelig dem, der nogle gange kommer og kigger, eller næste generation i en stamme. Papyrus, cirka 4.000 før Kristi, der kom papyrus, altså det første, man kan kalde papiret. Og det kom fra Egypten, så vidt jeg husker. Men det kan jeg også gå ind og læse på kgt.eber.dk, meget mere om det. Og hvis vi ligesom skal holde kommunikationsmodellen frem igen for det, altså afsender, det kan være hvem som helst. Budskabet, det kan nu også være noget mere detaljeret end ved hulemalerien, kan man sige. Mediet, det er jo selvfølgelig nu papyrus, altså nedskrevet på papir. Støj. Sprog, stavefejl, sådan nogle ting. Og modtageren, det er jo så selvfølgelig dem der nu kan læse det, der bliver skrevet. Cirka 3000 før Kristi, altså bare 1000 år efter papyrus blev opfundet, der er der tegn på, at brevduer bliver brugt i meget stor stil. Og det er jo interessant, at de allerede nu blev brugt. Det var i Lille Asien, det først blev brugt, så vidt jeg husker. Det kan jeg også læse på hjemmesiden. Afsenderen kan stadig hvem som helst, budskabet kan hvem som helst, fordi man nedskriver stadigvæk på papir. Mediet, man kan sige, at mediet er sådan set stadigvæk papiret eller papyruset, men det har fået en ekstra dimension i forhold til transporten af det. Støj, det er det samme igen. Kan man få det nedskrevet rigtigt? Modtageren, hvem som helst. Meddelere til hest har vi næste fra ca. 1800 til 1700 før Kristi. Der ser vi de her hesterytter, der kunne medtage breve og sådan nogle ting. Det har man selvfølgelig også gjort førhen, men det der menes, det er, at det nu begynder at blive mere anvendt. Og man kan sige, grunden til, at heste blev brugt i forhold til de førnævnte brevduer, så er det måske fordi i krig var dem her lidt mere praktiske. Fordi brevduerne de ikke kunne forsvare sig selv, og de var måske også lidt mere usårregnelige og sådan nogle ting. Kommunikationsmodellen i forhold til meddelelse til hest. Ja, der er ikke så meget at sige om afsenderen, budskab, mediet. Vi kan nu tilbagelægge lidt større afstand. I forhold til, altså hvad der, en due kunne også blive langt, men den var ikke sikker på samme måde.
støj, når beskeden er overhovedet frem. Er hesten ikke stadigvæk så langsom, så husk, at måske lige var det første tiltænkt, når den endelig var frem. Sådan nogle ting. Ja. Så har vi fra 1300 til 1100 før Kristi, der begyndte vi at se de første røg- og ildsignaler. Og de var gode, hvis man skulle kommunikere med folk over lange afstande og advare, hvis fjenden kom og sådan nogle ting. Der kan man sige, at afsenderen, det var typisk, hvis vi nu forholder os historisk til det, så var det nede i Grækenland. Og ja, selvfølgelig også indianerne, som man kender dem, som brugte de her røg- og ildsignaler. Budskabet, det var typisk begrænset, hvad man kunne sige på det tidspunkt. Det var så mange røgskyer, eller så mange glimt, hvis man kan sige sådan. Det betød et eller andet, at fjenden var på vej, eller sådan nogle ting. Mediet, det er nu, ja, røg op i himlen. Støj, det kunne være, at det her røg, det blev taget af vinden, eller det var svært at tyde, og sådan nogle ting. Og modtageren, det var så nogle larmdæk. Meddøret til hest, fået en opgradering, ca. 600 før Kristi, forstået på den måde, at nu blev der opsat poststationer med friske heste og friske rytter og sådan nogle ting. Så meddøret, de kunne nå frem langt hurtigere. Så man kan sige, der er ikke så meget her, der har ændret sig. Det er måske mere at være, man kan sige, afstanden mellem afsender og modtager, den bliver mindre. Røgsignaler fik også en opgradering, ca. 150 før Kristi, fordi der blev opfundet et system i Grækenland eller Egypten. Nu bliver jeg i tvivl, men det kan jeg også læse ind på KGT, som man nu kunne give. Ja, billedet her er måske en overdrivelse, men en overdrivelse for mig forståelsen, at nu kan man give mere konkrete og komplekse beskeder ved hjælp af de her systemer. Så igen, det der måske er mest sket, det er budskabet, det kan være meget mere kompliceret. Mediet fortsat det samme med røgsignaler, altså. Og ja, støj. Hvad skal man sige? Det igen, det kan være svært at tyde de her røgsignaler og sådan nogle ting. Og modtageren, det kræver ligesom også en indforståelse med modtageren på forhånd med aftale, hvad de her symboler og ting betyder. Så kommer det næste, det er postvæsenet, og der kan man sige, det var måske de hestemeddelere, som jeg har fortalt om tidligere, der har udviklet sig til det. Jeg har ikke sat noget årstal på direkte, fordi det er så forskelligt, fordi at det er jo bare en transport, der udvikler sig gennem tiden. Men i Danmark, der kom Post Danmark i 1624. Der var det godt nok en privat ejet institution, men den blev opkøbt af staten kort tid efter. I USA, der kom US Postal Service i 1711. Det er jo bare et eksempel på, at der altså er forskel. Man kan sige, afsenderen nu, det er mere blevet en gud og hver mand, der kan gå ned og dumpe et brev eller en besked. Budskabet kan være lige hvad man vil, så længe man kan læse og skrive. Mediet, det er nu breve. Altså igen, papyrus for mange tusind år siden, at det er sådan en mulighed. Støj, når brevet frem, bliver det beskadiget. Har vi samme sprog og sådan ting. Modtageren skal læse, men kan være hvem som helst ellers. Den første elektroniske kommunikation får vi i 1837 til telegrafen. Den kan I læse meget mere om, specifikationer på KGT. Men det er altså den første elektroniske kommunikation, vi har. Og nu sker der jo virkelig ting. Afsender og modtager, der går ikke lang tid imellem for at videregive en besked over korte eller lange afstande selvfølgelig. Budskabet, det er klart til at starte med, det var simple budskaber, fordi man jo ikke talte sammen, man morsede og sådan nogle ting. Og støj, det kunne, man kunne, der kunne ske fejl i de her
morse ting. Og så selvfølgelig, at fordi telegrafen stadigvæk havde et kabel, så hvis det her kabel lidt blev skåret over eller noget som helst, så gik det altså galt. Så. Det næste er så telefonen, den får vi i 1876. Der kan man sige, nu bliver det, der sker den største udvikling igen her på budskabet. Vi kan nu tale sammen, og mere komplicerede budskaber og sådan nogle ting kan komme igennem. Men ellers så er teknologien den samme, og støjen ja, sådan set også den samme. Fordi det er gammeldags teknologi, og det krævede kabel og sådan nogle ting. Og det var besværligt at lave de her lange kabler på det her tidspunkt. Radioen kommer i 1895, der kan man sige, at det er bare telegrafen og telefonen, der ligesom har udviklet sig så meget. Så vi nu får det første trådløse kommunikation. Ja, man kan sige, nu er der virkelig meget kort afstand mellem afsender og modtager, uanset afstanden rent fysisk. Man kunne nu kommunikere fra steder, hvor det ikke var muligt at bruge kabler og sådan nogle ting. Men det åbnede så også en ny form for støj, fordi signalerne de var så sårbare i luften. Ikke mindst fordi teknologien altså stadigvæk var i sin spæde oprindelse. Fjernsynet får vi i 1929. Ja, man kan sige, nu er vi ikke både auditive, nu er vi også visuelle i vores kommunikation. Og mediet, det er selvfølgelig nu fjernsynet. Støj, forstår vi, det budskab, der er. Ryge og signal en gang imellem, sådan nogle ting. Modtageren er i starten meget begrænset i forhold til, hvor mange det man kan kommunikere med, fordi det var en luksus og et fjernsyn, men det udvikler sig hurtigt til at blive hvermandseje. Det ved man da fra i dag, at du skal lede længe efter nogen, der ikke har et fjernsyn i dag. Mobiltelefonen kommer i 1973. Det er jo igen radioen, der udvikler sig. Og den bliver hurtigt hvermandseje og sådan nogle ting. Og udvikler sig også hurtigt fra det her store monstrum til det er de små håndholde, som vi kender dem i dag. Men der kan man sige, at nu er afsenderen, det er Gud og hver mand, modtageren er Gud og hver mand. Det bliver det i hvert fald. I starten er det selvfølgelig ligesom med fjernsynet begrænset, hvem der har det. Budskabet, jamen, vi fortæller bare, hvad vi vil. Mediet, det er telefonen. Støjen, bliver netværket overbelastet. Dårlige forbindelser og sådan nogle ting, men det bliver mere og mere begrænset. Internettet til sidst, det blev selvfølgelig udviklet tidligere, man snakker om allerede i 70'erne, begyndte det at blive udviklet af militæret og sådan nogle ting. Men man siger 1990, fordi det ligesom blev kommet ud blandt befolkningen, der vi begyndte at bruge det, og World Wide Web og sådan nogle ting. Så, men det er ligesom det sidste nye, vi har jo vores mødesteder, Facebook, Twitter og Messenger og sådan nogle ting, som vi bruger. Og hvem ved, hvad fremtiden vil bringe. Så. Men hvis man kigger på det, afsenderen, alle i dag har jo nærmest internet. Alle har også. Så modtageren kan også være hvem som helst. Budskabet, det kan være utroligt kompliceret og visuelt, auditivt, hvad som helst. Og mediet, ja, du skal have en computer eller anden med opkobling til internettet. Støj. Der kan man sige, der kan være rigtig mange ting, men der kan også være rigtig mange løsninger på det samme. Så det er begrænset, hvad der er. Du kan altid finde en anden vej gennem internettet, hvis man kan sige så. Men ja, det var alt, hvad jeg sådan lige umiddelbart havde. Ellers så kan I søge rundt og læse mere på www.kgt.evo.dk og læse meget mere. God fornøjelse.